Mange tak. Jeg hedder som sagt Camilla Vandahl. Jeg er 27 år, og jeg debuterede som forfatter i 2009 med min første ungdomsroman, der hedder Hjerte i vente. Den står her. I 2009, det er jo cirka 5 år siden, jeg havde 5 års forfatterjubilæum for nylig, og siden er der kommet 15 bøger. Der står 16 her, I kan nok ikke rigtig tælle dem dernede fra, men det skyldes, at den ene udkommer lige snart, lige straks. Så jeg har udgivet 15 bøger på 5 år, det må man jo egentlig sige, er gået rimelig hurtigt. Og da jeg skulle finde ud af, hvad jeg ville snakke om i dag, for jeg fik at vide, at man kunne godt lave sig sådan et tema, eller et eller andet, man fortalte om, så tænkte jeg, hvad skal jeg stille op, hvad skal jeg snakke om? Der er virkelig mange emner, jeg synes er spændende at snakke om. For eksempel har jeg 15 forskellige bøger, jeg kunne tage udgangspunkt i, plus alle de emner, jeg synes er interessant, for eksempel akvariefisk. Der er virkelig mange ting, jeg kunne fortælle jer om. Så jeg spurgte min kæreste, hvad synes du, jeg skal fortælle om? Hvad er jeg god til? Og så sagde han, du er god til at tage dig sammen. Og så tænkte jeg, okay, jeg kunne ikke rigtig finde ud af, om det var en nederen ting at få at vide, man var god til, eller om det var vildt fedt, eller hvad. Men så prøvede jeg at tænke lidt videre over den, og så kom jeg frem til, at jeg ville fortælle jer om effektivitet og produktivitet. Men det, der er med effektivitet og produktivitet, det er, at det giver måske rigtig mange bøger, men forsvinder kreativiteten i effektiviteten. Så jeg besluttede mig for, at det var ikke bare effektivitet, jeg ville fortælle jer om. Jeg ville diskutere om effektivitet og kreativitet er hinandens modsætninger. Og det vil jeg ikke gøre på vildt højt fagligt niveau med alle mulige kloge teoretikere, der siger alt muligt klogt. Fordi at det synes jeg ikke er det, jeg vil give jer i dag. Det, jeg vil give jer i dag, det er simpelthen 3 tips til at blive mere kreativ og 3 tips til at blive mere effektiv. Og jeg har lagt vægt på, hvis man vil bruge de her tips til selv at blive en forfatter, fordi jeg ved, at måske sidder der nogen herinde, der også gerne enten er forfatter eller gerne vil være forfatter. Vil man ikke lige række hånden op, hvis man enten er forfatter, eller har en lille drøm om at skrive, eller en stor drøm? Ja, det er i hvert fald halvdelen, ikke? Ja. Yes. Så jeg tænker, at det vil falde i god jord her. Så 3 veje til større kreativitet. I får en lille smule på tavlen herover, tror jeg. 3 veje til en større kreativitet. Der er den første vej, jeg har taget til jer, det er hurtig skrivning. Og den har I nok mødt nogle gange, hvis I har taget skrivekurser. På skrivekurser, der lærer man i hvert fald ofte i dag, at man skal bare skrive derudad. Man skal sætte uret for eksempel på 10 minutter, og så skal man skrive alt, hvad der falder en ind. Og det gør jeg også i mine bøger. Da jeg skrev denne her Ask Konge Taber, der skrev jeg derudad gerne i 20 minutter ad gangen, og jeg skrev alt, hvad der faldt mig ind. Jeg var faktisk så usensureret, at jeg skrev med et tørklæde over skærmen, sådan så jeg ikke kunne se min egen fejl. Det var, fordi jeg havde en bærbar. Hvis man havde en stationær, kunne man også slukke skærmen. Men så jeg skrev med et tørklæde over skærmen, og det blev især et problem, når man faktisk skulle slette noget af det, man havde skrevet, for at komme tilbage. Altså sådan, ja, man skulle slette lidt, så måtte jeg sådan prøve at gætte, hvor meget jeg skulle slette, og nogle gange kom jeg til at slette for meget, og nogle gange kom jeg til at slette for lidt, inden jeg sådan skrev videre. Det eneste tidspunkt, jeg løftede den, det var, når jeg skulle trykke på gem, fordi jeg ville helst ikke miste alt det, jeg havde skrevet. Sådan har jeg skrevet denne her roman med hurtig skrivning. Og det gode ved hurtig skrivning, det er for mig, at det kreative flow kommer ud. Jeg kommer helt ned i, måske endda en flow-tilstand, men i hvert fald der, hvor jeg får alt det ægte med. Ikke det ægte forstået som, det er ikke min historie, mig, der har oplevet det. Men alt det, der faktisk er på spil, alt det, som jeg gerne vil have med, det tager jeg med, uanset om jeg er bange for, at det lyder dumt. Fordi tro mig, jeg synes også nogle gange, det lyder dumt, eller det er et mærkeligt ord, eller kan man sige sådan, og hvad vil unge og anmeldere og familiemedlemmer, der læser den senere, tænke. Men det forbød jeg mig selv at tænke på, før jeg havde skrevet hele bogen på den her tørklæde hurtig skrivningsmåde. Og det er det, jeg også vil anbefale jer som en af vejene til større kreativitet, det er hurtig skrivning. En anden ting, jeg vil anbefale jer, det er at være mere løssluppen og legende. Nu skriver jeg kun legende her, så I ikke skal se alt for meget på min skrift her. Men at være mere løssluppen og legende i sin skrivning, der mener jeg især sprogligt. I stedet for at kun skrive det, som man har lært i folkeskolen og gymnasiet, at der skal være et udsagnsled og et grundled, og så er det en sætning, eller at det skal lyde sådan godt, eller ligesom den bog, jeg plejede at læse, så prøv at bare lade det flyde derudad og skrive, hvad det egentlig er, I har lyst til at skrive. Og hvad så, hvis det semantisk ikke giver mening? Hvad så, hvis jeres udsagnsled og grundled står forkert, eller hvis man ikke rigtig kan sige det, eller hvis I har lyst til at skrive et slangord, eller et engelsk ord, eller et arabisk ord midt inde i det hele? På den måde bare være løssluppen og legende. Det bruger jeg i en ungdomsroman, jeg arbejder på lige nu, så den kan jeg ikke stå og vifte med. Den hedder Hvor.
Og der har jeg igen skrevet uden tørklæde, men med hurtig skrivning. Men der har jeg prøvet at skrive sådan rigtig meget, nærmest stream of consciousness. Altså ligesom om det hovedpersonen nærmest tænker. Og også hvis hun tænker sådan mærkelige halve sætninger, eller ting, som er lidt mærkelige, eller hvor der går et ord. Altså så er der måske kun et ord lige pludselig, eller sådan. Så det faktisk kan være ret underligt også sprogligt nogle gange. Så kan man jo altid rette det underlige væk bagefter, hvis man ikke vil have ens bog alligevel skulle være underlig. Men det kan jo også godt være, at man gerne vil have, at ens bog skal være underlig. Det gør måske ikke noget, at den bliver lidt underligt gjort. Der er masser af underlige bøger, der får gode anmeldelser, så det skal man ikke være bekymret over. Men også masser af normale bøger, vil jeg sige. Den sidste vej til større kreativitet, det er at skrive meget, ofte og at skrive om. Med det mener jeg, at man skal skrive rigtig, rigtig meget. Man skal have rigtig mange sider ind på computeren, eller ned på papiret, eller fylde den ene blok efter den anden. For jo mere man skriver, jo mere kan man smide ud, og jo mere kan man koge ind til det, der er godt. Det vil sige, at jo mere tekst du har, jo mere kan du også smide ud. Det er selvfølgelig sørgeligt at tænke sådan. Men for at have 15 bøger stående her, så har jeg da nok skrevet 30. Ikke alle sammen lige så tykke. Nogle af dem har været små billedbøger, og noget af det har været en masse digte og noveller og sådan noget. Men jeg har skrevet måske 30 bøger, og jeg har skrevet endnu mere alt muligt, som aldrig er blevet til en bog. Altså dagbog og pindevenner og kogeopskrifter og blogindlæg. Altså bare skrive alt, hvad man overhovedet kan komme i nærheden af. Og en dagbog er ikke engang så dum. Der er ikke nogen, der siger, at man skal udgive sin dagbog nogensinde, men man øver sig der i at beskrive sine følelser. Og det har jeg især brugt i Veninder for Altid-serien, det med at kunne beskrive følelser. Og helt ærligt, selvom man ikke vil skrive tweenbøger for 9-12-årige piger om kærestesover, og forelskelse og venskab, så kan det alligevel være godt at skrive dagbog, fordi ens egne følelser er tit ikke så anderledes fra de følelser, som andre mennesker har, selvom man måske tror det. Uanset om man drømmer om at skrive meget realistisk, eller ind i et eller andet weird fantasy i verden, så har de sgu alle sammen følelser. Det er i hvert fald det, der er spændende at høre om tit. Skriv ofte. Jeg er ved at læse lige nu Stephen King, eller Stephen King, jeg håber, han hedder Stephen King. Jeg er ved at læse hans bog lige nu om at skrive. Den kan jeg anbefale. Han siger, at man skal skrive hver dag på sin bog. Det vil jeg egentlig give ham ret i, hvis man har mulighed for det. Jeg prøver i hvert fald at skrive alle hverdage på mine bøger, jeg arbejder på. Og så med det her hurtigskrivning, så bare noget hver dag. Fordi så kommer man hurtigere videre, og man er ligesom inde i historien, og man skal ikke sidde og læse det igennem og finde det frem hver gang. Så at skrive ofte, ikke bare sådan en gang om måneden, når man lige mødtes med sin skrivegruppe eller sådan noget. Og så at skrive om. Altså der vil jeg sige, der er nogen, der skriver den perfekte bog i første hug. Jeg har selv kendt nogen, der har skrevet en næsten perfekt bog, som de skrev, og så blev den lige rettet lidt kommaer og ting og sager, og så blev den udgivet. Det er ikke min verden. Det er meget, meget langt fra min verden, faktisk. I min verden, der skriver jeg en bog, for eksempel denne her bog, og det var så med det her tørklæde hen over skærmen, så I kan godt regne ud, at da første udkast af den her var færdig, der var den fuld af røde streger fra computerens side. Så dem måtte jeg jo starte med at luge ud. Det var altså ikke nogen, der kunne læse på det tidspunkt. Da jeg så havde skrevet den igennem, så den gav mening, altså så man faktisk kunne læse, hvad der stod, så sendte jeg den ind til mit forlag, hvor min redaktør læste den igennem og sagde, at hun synes, den var god, men hun synes, de første 30 sider, det skulle ikke rigtig være med. Og så synes hun, det, som jeg mente, skulle være bog 2, det skulle faktisk hellere være inden den samme bog. Så jeg ligesom skulle sådan, nærmest rykke handlingen, synes hun jo egentlig. Ikke? Så starten var væk, og så var slutningen kommet ind til. Og så synes hun i øvrigt, at det ville være en god idé, hvis jeg skrev en pigeserie. Det stod ikke i den samme mail. Og så 7 bøger senere, det var pigeserien. Og 4 bøger senere, det var sørøverserien, tog jeg den her mail og den her bog op igen. For nu skulle jeg skrive den igennem. Og så fandt jeg ud af, at det her med at slette de her 30 sider og alt det her, jeg ville faktisk hellere skrive den forfra. Så jeg smed det hele væk, altså det var jo stadig inde i mit hoved, og jeg startede forfra. Og jeg startede forfra igen med tørklædet over skærmen og 20 minutter. Men den her gang vidste jeg jo, hvad der skulle ske i bogen. For nu havde jeg skrevet den én gang. Så jeg skrev bogen én gang til. Og der var en hel person, der forsvandt. En, der hed Stella. Bogen hed Stella Fix før. Så det er ret underligt at skrive den person, der giver titlen ud af bogen. Men det gjorde jeg. Og så fik jeg skrevet hele bogen igen. Og efter det, så skulle den skrives om igen og igen. Og det vil jeg ikke gå så meget ned i, hvordan. Men den er nok blevet skrevet om 5 eller 6 gange, den her bog. Hvor den ene gang er altså helt fra scratch. Så det er for at sige, det der med at skrive om. Et afslag er ikke bare et afslag. Nogle gange så kan tingene forbedres. Nogle ting ligger også bare i skuffen og bliver måske aldrig forbedret. Det kan jeg jo ikke vide før om mange, mange år, hvor jeg måske ikke skriver mere eller er død. For det kan jo godt være, at jeg tager det frem en dag. Så, ja. Men det er i hvert fald 3 veje til kreativitet.
at skrive hurtig skrivning, usensureret, at skrive legende og lade sit sprog være løsslumpen og levende, og skrive både meget, ofte og at omskrive. Men så er der jo også tre veje til større effektivitet. Og effektivitet, det er jo lidt noget andet end kreativitet. For når vi er kreative, så vil vi jo gerne have ligesom alt det, der er inden i os ud, eller sådan. Nu skal det blive meget løsslumpen, og nu skal det blive spændende, og vi skal føle os ind. Når vi er effektive, så vil vi tit gerne opnå et mål. Så vil vi tit gerne have noget fra hånden, og måske hvis man gerne vil leve af at være forfatter, så vil man måske gerne tjene nogle penge på sine bøger, eller sådan, altså, så man faktisk ikke behøver at arbejde ved siden af med noget andet, så man har tid til at være endnu mere effektiv og skrive endnu flere bøger. Ikke? Så det første effektivitetsforslag, jeg har, det er at sætte sig et mål. Da jeg var, tror 20 år, der læste jeg en bog, der hed Slug Frøen. Jeg blev nødt til at skrive titlen heroppe, for jeg synes, den er genial. Jeg synes, at I alle sammen skal gå hjem og købe den, så bliver Saxo nok meget glad, hvis jeg siger det. Men Slug Frøen, det er en bog, der handler om hver dag at sluge den største frø, man har den dag. I øjeblikket er min største frø hver dag at få skrevet det kapitel, der mangler på Havets Tårer 2. Der mangler lige nu kun to kapitler, som stort set er færdige. Men det har været min største frø her på det sidste. Så det er det første, man skal gøre hver dag, inden man ordner sine bankforretninger og tjekker sin mail og går, måske ikke lige går med hunden, det er måske lidt synd for den, men og vasker op og alle de ting, så skal man sluge den største frø. Og i den bog, Slug Frøen, der skriver han også om mål. Det her med at have et mål. Der er mange, der siger sådan, at mit mål det er, at jeg vil rejse til Australien. Jamen, det kan også godt være ens mål. Men hvis man gerne vil være forfatter, så bliver man nødt til at have sig et forfattermål og nogle delmål. Det synes jeg i hvert fald kan være rigtig godt til at komme frem. Nogle delmål kan, eller et større mål kan fx være, at jeg vil skrive en bog. Ikke? Jeg vil færdiggøre en bog. Så kan nogle delmål jo være, hver uge vil jeg færdiggøre et kapitel. Min bog har 20 kapitler. Det tager 20 uger for min bog at blive færdig. Det kunne for eksempel være et mål. Det kunne også være et mål, hver dag vil jeg skrive 1000 ord. Forfatteren Nick Clausen, som har skrevet blandt andet gyserbøger, han besluttede sig for, at han ville være forfatter. For han synes faktisk ikke, der rigtig var andet, han var god til. Han ville være forfatter. Så han satte sig ned og skrev 1000 ord hver dag, indtil han fik udgivet en bog. Det var det, han besluttede sig for. Han kunne jo ikke vide, om det nogensinde ville lykkes. Da han skrev sin tredje bog, så blev den udgivet. Og altså, hver gang han så havde skrevet en ny bog, så sendte han den jo ind og skrev videre sine 1000 ord, ikke? Så 1000 ord om dagen kan også være et mål. Men det at have et mål, det gør, at man kan holde sig op på det, især hvis det er et målbart mål. Man kan ligesom sætte et kryds, når nu har jeg skrevet mine 1000 ord eller mit kapitel. En anden vej til større effektivitet er at skrive i 20-minutters moduler. Jeg har noget med 20 minutter. 20 minutter, det er den tid, det tager mig at nå dybt ned der, hvor jeg kommer i en skriveflow. Jeg kan jo ikke vide, om det er det samme for alle jer, men jeg håber det. Den der Slug Frøen, den taler også om 20-minutters moduler. Hvis jeg skal skrive 30 minutter, så går jeg alligevel i stå efter 20 minutter. Hvis jeg skal skrive 10 minutter, har jeg lyst til at fortsætte, når jeg er kommet deromkring. De første par minutter er hårdt, men når jeg begynder at komme omkring de 20 minutter, så er jeg inde i det, og det kører bare. Så denne her bog, den ud over at skrive den i hurtigskrivning, så skrev jeg den i hurtigskrivning i 20-minutters moduler. Så hver gang jeg ligesom gik i gang, så vidste jeg, at jeg skulle skrive i 20 minutter, og så ville uret ringe, ligesom jeg nu skal snakke i 20 minutter. Og så vil bogen ligesom være kommet et stykke videre. Jeg skriver cirka 1000 ord på 20 minutter. Men det er selvfølgelig forskelligt, hvad for en bog man skriver på. Det er også forskelligt, om man er i starten eller slutningen, og hvor længe man har skrevet. Og jeg kender forfatter, der skriver 300 ord på 20 minutter, og jeg kender forfatter, der skriver 2000 ord næsten. Nej, måske ikke helt 2000, men mange ord på 20 minutter. Så det er ikke noget med, at I skal gå hjem og måle. Det er ikke en konkurrence, at skrive flest ord på 20 minutter. Men at skrive på 20 minutters moduler, det gør, at man igen har et mål. Der er noget, man kan forholde sig til. Jeg kan sige til mig selv, i dag skal jeg skrive 3 gange 20 minutter. Og så kan jeg faktisk være glad for mig selv, når jeg har skrevet 3 gange 20 minutter. Hvor mange vil være glade for sig selv, hvis deres arbejdsdag efter en time, nå, nu har jeg skrevet en time, jeg føler mig tilfreds. Det tror jeg, at mange ville føle sådan, at det var lidt sølle. Men fordi jeg ved, at de her 20-minutters moduler, det er min bedste måde at arbejde på, så kan jeg gøre sådan. I Veninder for altid, der fylder et kapitel cirka 20 minutter. Det er jo en lidt underlig altså mængde til en bog, men... Så der vidste jeg, at på 20 minutter, der kan jeg cirka skrive et kapitel. Og det var omkring det tidspunkt, jeg startede med 20-minutters modulerne. Derudover, så er der et tip, der hedder at bruge plotmodeller. Og det er lidt anderledes end de andre, fordi det er jo ikke sådan noget med time management eller sådan noget.
Jeg har taget en del kurser på, eller ikke en del kurser, men jeg har taget alle mulige skrivekurser. Så jeg har også taget et par kurser på filmskolen. Og der har man lært rigtig mange plotmodeller at kende. En af de bedste, jeg har lært, som jeg har været gladest for, det har været en, jeg har læst videre om i The Writer's Journey. Hvis I ikke kan læse det, så må I lige komme og spørge bagefter. The Writer's Journey beskriver en model, der hedder Heltens Rejse. Er der nogen, der har hørt om den før? Der er sådan et par stykker, der nikker. Ja. Heltens Rejse er en model, hvor man bygger ligesom, det behøver ikke kun være et eventyr, men man sender helten ud på et eventyr, og det her eventyr, det kan godt bare være at starte på en efterskole. Det behøver ikke være sådan et overnaturligt, altså nu møder vi en drage-eventyr. Men det kan også bare være at starte på en efterskole. Og så indtræder man i Special World, det er der begreberne fra bogen. Og den her Special World, det er så enten helten, der drager ud på sit eventyr, eller hovedpersonen, der starter på efterskole, eller man fik en kæreste, eller sådan noget. Det er så Special World. Og så er der så 12 punkter hele vejen rundt, som ligesom viser heltens udvikling til sidst at have forandret sig. Det er ikke et foredrag lige nu om heltens rejse, så jeg vil ikke gå dybt ind i den, men jeg vil virkelig anbefale The Writer's Journey, hvis man skriver på en roman, sådan en fiktionsroman. Uanset om det er fantasy, eller realisme, eller voksen, eller børnebog, så vil jeg anbefale den. Da jeg skulle skrive Den Sorte Vinge, så tænkte jeg, at heltens rejse ville være perfekt at bruge. Og det var fordi, at det her, det kan I nok godt høre, det var sådan meget, nu skriver jeg derudad, og er enormt kreativ og løssluppen og sådan noget. Ikke? Men her, der ville jeg gerne fange nogen, der havde svært ved at læse. Også, og måske ikke lige gik i gang med det samme. Så jeg besluttede mig for, at der skulle være en cliffhanger ved hver afsluttet kapitel. Forhåbentlig var det så spændende for dem at læse videre. Og så skulle den følge heltens rejse. Ligesom mange Disney-film gør. Fordi så ville det være ordentligt spændende, tænkte jeg. Og så begyndte jeg at planlægge heltens rejse af sådan en cirkelmodel. Og så Special World, ikke? Det var det, jeg sagde. Så jeg begyndte at planlægge, det var bog 1. Og så planlagde jeg for bog 2 og 3 og alle bøgerne. Og så til sidst så planlagde jeg en kæmpe en, det var for hele serien. Den har sin egen ligesom berettermodel for hele serien. Så hele den her serie på 6 bind havde jeg planlagt, inden jeg gik i gang. Den her bog havde jeg ikke planlagt, og det var en enkelt bog. Så man kan altså skrive på mange forskellige måder. Hvis man gerne vil være effektiv, så er det muligvis godt at bruge plotmodeller. Men man kan godt være effektiv, og alligevel så bare lade sin kreativitet råde. Det er bare fordi en plotmodel, den kan måske, hvis man er utrænet skribent, så kan man måske se, hvor ens afslutning er, hvor man overhovedet skal hen, hvis man har en plotmodel. Men man skal ikke fortvivle, hvis man ikke kan udfylde den. Fordi min debutbog er altså skrevet uden nogen som helst plotmodel. Og den blev udgivet alligevel. Den skulle bare, jeg redigerede også den mange gange. Men man kan sagtens skrive uden plotmodeller. De kan bare være et rigtig godt redskab til at få styr på de tanker, man har om sin bog. Men egentlig det, som jeg kom frem til, da jeg sad og tænkte over det her med effektivitet og kreativitet, det var, at de ikke var hinandens modsætninger. Det at have et mål, det at skrive 20-minutters moduler, det fremmer min kreativitet, fordi jeg ligesom arbejder på kanten af en boks, en fast boks. Det her med de 20 minutter, det er sådan en fast boks. Jeg ved, at om 20 minutter, så kan jeg sgu rejse mig op og gå med min hund eller tage en kop kaffe. Men i de her 20 minutter, der skal jeg bare skrive hurtigt skrivende. Og jeg må boldre mig, ligesom jeg vil, fordi jeg retter det først bagefter. Jeg sidder ikke og har censur på imens. Så derfor må jeg være kreativ, imens jeg er effektiv. Og det er klart, det er nemt nok for mig at stå og sige, nu har jeg skrevet 15 bøger, jeg kan se, min metode virker. Det er nemt nok for mig at tro på, at 20 minutter gange 3 over nogle dage giver en bog på et tidspunkt. Jeg kan godt se, det kan være lidt svært måske at tro på, hvis man ikke har prøvet at skrive en hel bog færdig. Men dem, jeg har undervist i, som så er gået hjem og har prøvet at lave 20-minutters skrivninger, de er også blevet glade for det, så jeg kan kun anbefale, det er mit allerbedste råd i dag, det er 20-minutters skrivningen og slug frøen bogen. Fordi på den måde, så kan man kombinere sin effektivitet og sin kreativitet, og så kan man blive en forfatter, som skriver de bøger, man har lyst til, måske. Fordi der er ikke nogen, der siger, at I skal skrive 15 bøger. Der er masser af dygtige forfattere, der har skrevet én bog. Jeg ved ikke, hvad de så har brugt resten af tiden på. Måske har de andre interesser også. Men man kan i hvert fald blive produktiv, hvis man har lyst, uden at tabe sin kreativitet. Jeg har 2 minutter tilbage til spørgsmål, hvis der er nogen, der har lyst til at stille spørgsmål. Et af spørgsmålene er heldig at vinde den her bog. Så det er mere at skynde sig, for der er 2 minutter. Hvem vil gerne spørge om noget? Ja? Hvad var det, der fik dig i gang med at skrive? Hvad der fik mig i gang med at skrive? Jeg har faktisk altid skrevet, lige siden jeg var, ja det ved jeg ikke, 9 år, eller jeg har tegnet før det, så har jeg altid skrevet.
Jeg så E.T., og der var, det var sådan noget med et rumvæsen jo, og så fik jeg selv lyst til at skrive en rumvæsenhistorie. Så jeg skrev om en dreng, der fandt en alien, der var lyserød med grønne pletter i sin have, men jeg blev aldrig færdig, fordi jeg vidste ikke, hvad den skulle slutte med. Det, ja. Men det var nok der, jeg startede. Er der andre spørgsmål? Ja. Hvorfor jeg gerne ville skrive for unge? Jeg tror, det er, fordi jeg startede så ungt selv, så det var naturligt for mig at skrive det, som jeg selv havde læst. Nu har jeg læst masser af voksenbøger, også som ung og barn faktisk. Men jeg havde skrevet rigtig mange ungdomsbøger, og jeg havde oplevet at være ung. Jeg havde ikke oplevet at være 40 år, eller at være mor, eller alle sådan nogle ting. Og når jeg ikke havde oplevet det, så tænker jeg, så er det jo nok nemmere måske at skrive om noget af det, jeg har oplevet. Ikke dermed sagt, at jeg synes, man kun skal skrive om ting, man har oplevet. Fordi så ville jeg jo aldrig kunne skrive Søster på de syv have, og der er masser af ting her, jeg ikke har oplevet. Men jeg tænkte, at det nok var nemmest alligevel at skrive om noget, der ligesom var for, altså, ja, noget, jeg var forbi. Men mine hovedpersoner bliver ældre og ældre, så måske bliver de også voksne en dag. Jeg synes, jeg så... Ja. Om jeg har en yndlingsgenre at skrive? Ja. Nej, fordi jeg kan godt lide, at det skal være forskelligt. Jeg kan godt lide, at det nogle gange, så går det amok i sådan noget tøsefnider her, og andre gange, så får jeg... Hvad skete det? Så får jeg... lov at skrive noget mere, sådan, hvor sproget kan gå amok og være løsslumt og lejende. Det er det ikke på samme måde, veninder for altid. Og så har jeg altså også en drøm om at skrive en stor historisk eller fantasy-roman. Altså sådan en kæmpe lang en, som jeg selv vil elske at fordybe mig i at læse. Så jeg har ikke en bestemt genre. Ja? Om jeg tror, jeg bliver ved med at være lige så produktiv. Jeg ved det ikke. Hvis jeg nu skriver den der meget lange roman der, så kan jeg jo ikke skrive tre bøger det år. Eller så. Altså, så skriver jeg måske én bog det år. Men det er jo også i orden. Det er jo stadig produktivt, kan man sige. Det kan også være, der sker andre ting i ens liv, der gør, at man nedsætter produktiviteten. Det ved man jo ikke. Men lige nu, så har jeg skrevet de bøger, jeg har haft lyst til at skrive. Altså sådan. Så det er egentlig ikke, fordi jeg har skyndt mig. Ja, faktisk, så synes jeg, jeg har rimelig meget tid lige i øjeblikket. Jeg tager det sådan stille og roligt. Altså, det er ikke sådan. Jeg siger, nu skal jeg bare. Så jeg skriver det, jeg har lyst til lige nu. Men om det vil være lige produktivt, det må tiden vise. Ja. Det lyder sådan, som om du er en proces, hvor du har virkelig produceret nogle ting. Har du også sådan en periode, hvor du synes, det er bare at korrigere? Det lyder som om du helt faktisk indskrivet, fordi du har det, hvor du har. Men har du ikke perioder, hvor du ikke føler dig inspireret? Hvor du ikke føler dig inspireret? Om jeg har perioder, hvor jeg ikke føler mig inspireret? Jo. Jeg skriver ikke kun på at føle mig inspireret, fordi jeg bliver inspireret i løbet af 20 minutters modulet. Ja. Men jeg skriver ikke hver dag, fordi der er lange perioder, hvor jeg for eksempel redigerer en bog, eller hvor at jeg ikke skriver, altså hvor jeg holder ferie. Jeg skriver ikke hver dag, men når jeg skriver, så er jeg på den måde meget målrettet. Så altså nu er det et halvt år siden jeg sidst har skrevet en bog, for jeg er i gang med at redigere mere, ikke? De der kapitler jeg skriver nu, det er redigeringskapitler. Så på den måde. Så jeg skriver ikke uafbrudt, men jeg har ikke de der, på den måde, skriveblokeringer. Fordi jeg tror, det er, fordi jeg bruger det her. Men, ja. Når du skriver efter plot, følger du så plottet og faktisk skriver det, eller får du nogle gange via kreativ, får en eller anden idé, så ender med at lave noget helt andet? Ej, jeg smadrer desværre altid mine plotmodeller. Det fucker helt op. Ja. Lige pludselig så kom der sirener i Havets Tårer 2, og mit forlag sagde, hvad er det her for noget? Det havde vi da ikke aftalt, men det fungerede åbenbart alligevel. Så jeg fucker det helt op, men jeg vil gerne anbefale at bruge plotmodeller. Man kan få mange gode idéer ud af det. Og jeg tror, at vi holder her med det, fordi at nu er de 20 minutter gået. Jeg tror faktisk, at det er det sidste spørgsmål herovre med plotmodellerne. Værsgo, du har vundet en bog.